Denne video er for dig, der har en PMV eller en enkeltmandsvirksomhed eller IS med en omsætning under 300.000 kroner om året. Hvis du ejer et selskab, skal du i stedet gå ind på skat.dk/oplysningsskema/selskaber. Videoen viser dig, hvordan du oplyser din virksomheds resultat samt andre vigtige tal for din virksomhed på dit oplysningsskema på Tast-Selv Borger. Oplysningsskemaet er det, du før har kendt som selvangivelsen. Som ejer af en virksomhed skal du oplyse din virksomheds resultat, når regnskabsåret er slut. Det vil sige, at du i år skal oplyse resultatet af sidste års regnskab. For at oplyse skal du have tal for din virksomheds regnskab og tal for din egen private økonomi klar. Dem skal du indtaste på Tast-Selv Borger på dit oplysningsskema senest den 1. juli. Når du har oplyst de forskellige tal, får du din årsopgørelse. Den viser, om du har betalt for lidt eller for meget i skat. Det er vigtigt, at du har bogført virksomhedens bilag for regnskabsåret, for at du kan lave et regnskab for virksomheden. Et regnskab indeholder både en resultatopgørelse og en balance. Du bruger tal fra regnskabet, når du oplyser på dit oplysningsskema. Her skal du blandt andet indtaste, om din virksomhed har haft overskud eller underskud i løbet af året. Nu viser vi et eksempel på, hvordan et regnskab kan se ud. Resultatopgørelsen viser din virksomheds indtægter, altså salg, og virksomhedens udgifter. Den er dit resultat af din bogføring fra 1. januar til 31. december. Årets resultat er din virksomheds overskud eller underskud, som du skal indtaste på oplysningsskemaet. Balancen i regnskabet viser virksomhedens aktiver, f.eks. varelager, og passiver, f.eks. gæld til banken. Det samlede beløb for aktiver og passiver skal være ens. Det kaldes balancesummen. Du skal altså have dit regnskab klart. Oplyse senest den 1. juli. Når du er færdig, får du din årsopgørelse. Nu skal du se, hvordan du får udfyldt dit oplysningsskema. Start med at gå ind på skat.dk og log på Tast-Selv. Vælg log på som borger og tryk på Ret årsopgørelsen/oplysningsskemaet. Du kan altid ændre i åbne rubrikker og skrive det rigtige beløb. Hvis en rubrik har en lommeregner, kan du klikke på den for at rette beløbet. Det er dit ansvar at rette dem, hvis der er fejl eller der mangler et beløb. Du skal kun udfylde de rubrikker, du har oplysninger til. I nogle af rubrikkerne kan du ikke ændre beløbet, fordi rubrikken er låst. Det gælder f.eks. rubrik 11 om løn. Hvis du har nogle ændringer til låste rubrikker, skal du kontakte Skattestyrelsen. Det gør du ved at trykke på Se hvor beløbet kommer fra. Herefter åbner et nyt vindue op, hvor du kan skrive direkte til os. Hvis du er i tvivl om, hvad en rubrik betyder, kan du altid klikke på spørgsmålstegnet. Inden vi kommer til resultat og virksomhed, skal der lige udfyldes et par andre rubrikker først. Blandt andet rubrik 42 om renteudgifter af gæld til f.eks. banker. Gæld kan blandt andet være et lån i banken. Rubrikken skal kun indeholde dine private renteudgifter. Du skal derfor tjekke, om din virksomheds renteudgifter er medregnet. Det kan du tjekke ved at trykke på Se hvor beløbet kommer fra og kig i din resultatopgørelse. Denne virksomheds renteudgifter er på 1.000 kroner, men i rubrikken står der 4.500. Derfor nedsætter vi renteudgifterne ved at trykke på lommeregneren. Vi flytter 1.000 kroner af renteudgifterne til virksomheden. Om lidt kommer vi til den rubrik, virksomhedens renteudgifter skrives i. Scroll ned i bunden og tryk på næste. I rubrik 71 skal du vælge virksomhedens aktivitet, det vil sige om din virksomhed var aktiv eller blev lukket sidste år eller tidligere. Nu skal du oplyse din virksomheds resultat, det vil sige om din virksomhed havde overskud eller underskud sidste år.
Denne virksomhed havde et overskud på 24.500 kroner. Overskud af virksomhed indtastes i rubrik 111. Havde virksomheden i stedet for underskud, skulle det skrives i rubrik 112. Nu kommer vi til renteudgifter i virksomheden. Rubrik 117. Under rubrikken kan du se, hvad der er overført fra rubrik 42. Den rubrik, der omhandler renteudgifter og gæld til f.eks. banker. Hvis vi kigger i resultatopgørelsen, kan vi se, det også stemmer overens med de 1000 kroner, der her er angivet under renteudgifter. Vi overfører derfor nu de 1000 kroner, vi flyttede i rubrik 42. Nu skal du vælge beskatningsform. Langt de fleste virksomheder beskattes efter de almindelige regler. Hvis du gerne vil beskattes efter kapitalafkastordningen eller virksomhedsordningen, skal du have en revisor til at lave dit regnskab. Nu har vi oplyst størstedelen af oplysningsskemaet. Lad os prøve med et eksempel. Anders er i gang med at oplyse sin virksomhedsresultat. Da han når til rubrik 42 om renteudgifter til f.eks. banker, kan han se, at det både er virksomhedens og sine private renteudgifter, der står i rubrikken. Hvad skal han gøre? A. Rette rubrikken til kun at indeholde private renteudgifter. B. Rette rubrikken til kun at indeholde virksomhedens renteudgifter. Eller C. Gå ned i rubrik 117 om virksomhedens renteudgifter og skrive både sine private og virksomhedens renteudgifter på der. Du får lige lidt tid til at tænke over svaret. Hvis du mener, at Anders skal rette rubrikken til kun at gælde de private renteudgifter, har du ret. Det gør han ved at klikke på lommeregneren ud for rubrikken. Bagefter scroller han ned til rubrik 117 om virksomhedens renteudgifter og skriver virksomhedens renteudgifter her. Nu til den anden del af oplysningsskemaet kaldet regnskabsoplysninger. Lige under vælg beskatningsform finder du regnskabsoplysninger. Klik på oplys. Nu skal du indtaste nogle få, men vigtige informationer om din virksomhed og regnskabet. Det første du skal oplyse er din virksomheds CVR-nummer. Hvis din virksomhed er momsregistreret, er det vigtigt du oplyser, om du enten er skyldig eller tilgodehavende moms ved slutningen af regnskabsåret. Det vil sige, om du skyldte eller skulle have moms tilbage i slutningen af sidste år. Det er i dit regnskab for virksomheden i balancen, du kan se, om du havde moms, der skulle betales, eller om du havde moms til gode. Havde du moms til gode, skal du skrive beløbet med minus foran. I dette eksempel havde virksomheden en moms, der skulle betales på 6.786 kroner. Det tal overfører vi til rubrik 638. Det næste du skal oplyse er, om din virksomhed er fritaget for at give regnskabsoplysninger. Det vil sige, om din virksomhed havde en omsætning på under 300.000 kroner sidste år. I enkelte tilfælde kan du være fritaget for at give ekstra regnskabsoplysninger, selvom din omsætning var over 300.000 på grund af din virksomhedstype, f.eks. ved forældreudlejning. Kig i din resultatopgørelse for at se, hvad din omsætning var. Hvis du havde en omsætning på under 300.000, som i dette eksempel, er din virksomhed fritaget for at give ekstra regnskabsoplysninger. Hvis din omsætning var over 300.000 sidste år, skal du i stedet se videoen for dig med omsætning over 300.000 kroner. I rubrik 303 skal du oplyse, om du har fået revisorbistand til virksomhedens regnskab. Det gælder også, hvis du har fået hjælp fra andre end en revisor, f.eks. en bogholder. Hvis du har det, skal du også udfylde rubrik 304 og 305, der handler om, hvilken slags bistand du har fået. Hvis du har fået hjælp, kan du normalt se det i erklæringen i dit regnskab, og hvilken slags hjælp du har fået. F.eks. om der er forbehold eller supplerende oplysninger til regnskabet. Hvis du ikke har fået hjælp til at lave regnskabet, skal du markere i nej. Vi har nu indtastet de nødvendige oplysninger. Klik på Gem. Hvis du har mere end én virksomhed, har du nu mulighed for at oplyse for de andre. Hvis du ikke skal oplyse for flere virksomheder, skal du trykke på Tilbage. Vi er nu tilbage på oplysningsskemaet og kan tilføje eller rette tal.
Husk, at dit oplysningsskema dækker både din virksomheds og din private økonomi. Når du er sikker på, at de indtastede tal er rigtige, klikker du på næste, og til sidst på godkend, så modtager vi oplysningerne. Når du har oplyst dit oplysningsskema og givet regnskabsoplysninger, får du en kvittering og kan se din årsopgørelse. Årsopgørelsen viser, om du har betalt den rigtige skat i løbet af sidste år. Har du betalt for lidt i skat, kan du se på årsopgørelsen, hvor meget du skal indbetale og hvordan du gør. Hvis du har betalt for meget i skat, vil du kunne se, hvornår du får dem udbetalt. Det var mange rubrikker. Hvordan var det nu lige med rubrikken om revisorbistand? Susanne har fået hjælp af en god ven til at opstille sit regnskab. Hendes ven er ikke revisor, men dygtig til regnskaber. Hvad skal Susanne oplyse i rubrikken om revisorbistand? A. Vælge ja til, at hun har fået hjælp fra en revisor. Eller B. Vælge nej til, at hun har fået hjælp fra en revisor. Hvis du mener, at Susanne skal vælge ja til, at hun har fået hjælp, har du ret. Selvom Susannes ven ikke er revisor, har Susanne stadig fået hjælp af en regnskabskyndig person. Derfor skal hun vælge ja til, at hun har fået hjælp og udfylde de øvrige oplysninger om revisorbistand. Du skal altid vælge ja, hvis du har fået hjælp til at lave regnskabet af en revisor, bogholder eller anden regnskabskyndig person. Du skal senest oplyse resultatet og udfylde dit oplysningsskema den 1. juli. Overskrider du fristen, skal du betale et skattetillæg for hver dag fristen overskrides. Skattetillægget vil automatisk blive indregnet på din årsopgørelse. Oplyser du stadig ikke, fastsætter vi et overskud af din virksomhed, som du bliver beskattet af. Vi kender ikke dine tal, f.eks. din fradrag, og vi ved ikke, hvordan det er gået i din virksomhed, så måske er vores skøn ikke rigtigt. Så selv hvis fristen er overskredet, skal du alligevel oplyse virksomhedens resultat for at få en korrekt årsopgørelse. Nu ved du, at fristen for at oplyse resultatet er den 1. juli. Du skal have virksomhedens regnskab klar. Du enten skal oplyse dit overskud eller dit underskud. Hvis du vil vide mere om, hvordan du laver dit regnskab, kan du gå ind på skat.dk/startup og blandt andet læse mere om resultatopgørelsen og balancen. Du er også velkommen til at ringe til os på 72 22 28 81. Det er en god idé, du logger ind på Tag Selv, når du ringer, så kan vi hurtigere hjælpe dig. Skat er ikke enkelt. Det er derfor, vi er her.